Jeg tager ofte ind på campus om aftenen, smutter hen i laboratoriet og roder med, hvad der nu end er i gang med. Bare sidde og nørde og fordybe mig i et eller andet teknisk. Jeg har altid haft en eller anden underliggende skabertrang. Når jeg designer et kredsløb, så sker det ofte, at de elektroniske signaler de sådan nærmest danser for øjnene af mig, uden at jeg helt sådan selv tænker over det. Her på Campus Herning er der mulighed for, at man kan få lov til at lave en masse projektarbejde og få lov til rigtig at fordybe sig i det arbejde, man laver. Jeg er også frivillig i Coding Pirates. Jeg synes, det er sjovt at få lov til at undervise børn i, hvordan man programmerer. Men noget af det fedeste er, når det der lys det tændes i børnenes øjne, og de forstår, hvad det er, de arbejder med. Og de får den samme skabertrang, som jeg selv har. Jeg glæder mig til, at jeg skal være ingeniør, fordi jeg kan få lov til at sætte mit eget præg på omverdenen. Jeg får lov til at vise det kunstneriske i mit design og mit arbejde. Jeg hedder Jakob, og jeg læser ingeniør på Aarhus Universitet i Herning.